Martin Elskesen, ny sæson her, og du har efterhånden været en del ind om førsteholdet nu her. Hvordan håber du, du kan bidrage til holdet i år? Jamen, jeg håber selvfølgelig, at jeg kan bidrage med min størrelse, masse fysik og så bare ind og gå hårdt på. Hvem sådan, når man kigger på dine holdkammerater, hvem er den bedste lærermester? Hvem kan du lære mest af? Der er jo mange. Jeg synes generelt, Lund og Bødker, de er gode til at komme med nogle gode inputs og hjælpe os derude. Hvem af jer unge spillere bliver mobbet mest? Jeg må sgu nok gå til bekendelse, det er nok mig. Mads Lund, han har lidt kørende med, han synes, jeg ligner en hund, og der bliver lagt et hundekiks på min plads en gang imellem, så det er sgu nok mig. Der er et andet sådan spørgsmål. Hvem har den grimmeste frisyrer på holdet? Det er helt klart Anders Første. Den der lille stykke remoulade henover panden, det er helt klart den grimmeste. Hvem bliver topscorer på holdet i år? Jamen, jeg synes, Lund, han har jo haft Kramo-reklamer på hjelmen her i Champions League, så nu må vi se, om han kan fortsætte på det. Ellers så tror jeg måske på Spelling eller Curry. Hvis du nu skulle bo et år på en øde ø, hvilke tre ting vil du så tage med? Så vil jeg have en generator, et køleskab og en Netto-forretning. Fedt. Hvis du skulle vælge en af dine holdkammerater til med, hvem skulle det så være? Nej, det skulle være Frederik. Så kunne vi få en fest derude. Det skulle. Fedt. Tak for din tid, og held og lykke i sæsonen. Okay.